Aarhus Rundt. Der var torsk nok hos fiskehandlerne til at alle kunne få til nytårsaften, og priserne var ikke specielt høje, meldte branchen om favoritspisen nytårsaften. Hos P. Clausens fiskehandel i Aarhus fortalte Martin Clausen, at torsken er generelt bedst i slutningen af december måned. Der er masser af torsk i år. Vi har selvfølgelig masser af danske torsk, men vi har suppleret en lille smule op med nogle norske. Og vi har dem i forskellige størrelser. Vi har nogle små, som er billige, og så er de lidt større, og de er så en lidt anden pris. Det er klart, at der er mange flere små torsk, end der er store, så derfor så er der en prisforskel. Men torsk har vi masser af, og vi har det også både som med hovedet på, og vi har det også grydeklar til lige at koge til folk, så det er lige tænkt at se. Eller i filet, hvis man gerne vil det. Og det er det, vi betragter som en lille torsk, den her. Og den sælger vi simpelthen. De er ret billige, når de er små. Så den er klar til lige at blive... finderen skal lige af hovedskager og sådan noget, så er den klar til at blive kogt. Så. Bortset fra torsk, hvad er det, folk de skal have nytårsaften? Ja, der er rigtig meget skaldyr. Folk er meget, meget begejstret for skaldyr. Så det er krabbeklør, det er havtæskekæber, og det er så ikke lige skaldyr, men så er der jo gammemuslinger, og det er tigerrejer, og det er østers, og så er det selvfølgelig hummer. Så det går der meget af. Hvordan er salget i år i forhold til sidste år? Vi håber, det bliver bedre. Det var rigtig godt sidste år. Vi havde jo rekord sidste år, så det, der er noget at leve op til i år. Så vi skal jo se, om vi kan slå det. Vi skulle gerne selv få mere i år end sidste år. Jo. Men den bliver svær at slå, men hvis vi har varerne til det, så hvis kunderne kommer, jamen så... Vi har i hvert fald masser af ting, vi kan lokke med gode tilbud. Så i forhold til krisen, det kan man ikke mærke i en fiskehandel? Det synes jeg ikke. Altså, folk de skal jo have deres nytårsmenu, ikke? Den klassiske ret er jo kogt torsk med sennepssovs og krydrede æg og bacon. Men det er mange andre ting end det. Det er ikke kun torsken, det er også alt muligt andet. Så det er en god tid for os fiskehandlere. Og vi ser her nogle rigtig lækre ben. Det er Kamchatka-krabbeben fra Nord-Norge, som er, det er sådan lidt søde kød, men det er meget, meget nemt at have med at gøre, fordi man klipper simpelthen op i hver side, piller skrallen af, så er det ligesom på en banan, og så har du det lækreste kød. Helt kridhvidt, dejligt saftigt kød også. Godt alternativ også til hummer, den er noget billigere end hummeren også faktisk. Så det er i hvert fald anbefalesværdigt, så er det også utroligt flot på en nytårsbuffet, hvis man skal lave et stort fad eller anrette det. Fordi de der knaldrøde farver, ikke? Hvad så efter januar? Hvad skal folk spise? Skal de spise fisk en gang om ugen? Folk de skal jo have noget mært, ikke? De her, altså, folk er ved at være trætte af alt det julemad og ris eller mange fede mad. Skal de have noget mært? Og i januar måned bliver det også de mere fisk. Altså også torsk går der rigtig meget af i januar måned. Det er lidt mere let fordøjeligt end alt det flæskesteg, man har indtaget i løbet af julemåneden, ikke? Så det er, der er også, selvfølgelig det slet ikke det samme, som det er her i slutningen af året. Men der er også ret godt gang i den. Aarhus Rundt. Aarhus Rundt.